Mit navn er Rasmus, og da jeg startede ved Boost PLM, der studerede jeg datalogi. Mit navn er Christian, og jeg studerede IT-produktudvikling, da jeg kom til Boost PLM. Hos Boost PLM blev jeg op kl. 8. Og så starter jeg ud med at hente en kop kaffe, da det er en god måde lige at starte dagen ud, høre hvordan de andre har haft det. Og så derefter har vi stand-up meeting, hvor vi snakker med de andre developers der. Og der snakker vi ligesom om de ting, der er opstået fra dagen før, hvad man har tænkt sig at arbejde med i dag. Og så eventuelt kan man så snakke tværfagligt i forhold til, hvis der er nogle problemer. Det Boost PLM det tilbød mig, det var, at jeg kunne få lov til at få et studierelevant arbejde, hvor jeg kunne bruge den teori, jeg har lært gennem studiet i virkeligheden. Jeg har fået lov at være med på et projekt helt fra PUC, og så nu får lov at være med på den store del af projektet. Det synes jeg var en interessant mulighed. Min professionelle udvikling har været påvirket positivt af det at starte fuldtid, da det har givet mig mere ansvar og blandt andet været med til, at jeg har forstået mere de dybere processer bag det. Jeg bliver mere selvstændig. Jeg har øvet mig i forhold til forskellige terminologier i professionen. At man forstår, hvordan det er, man arbejder sammen i et team, det har jeg godt kunne mærke, at det har der været væsentligt mere af, når man har arbejdet fuldtid sammenlignet med, da jeg var studenterprogrammør. De forventninger, jeg har med at starte på studie igen, i forhold til hvad jeg lærer ved Boost PLM, det er, at jeg ligesom kan bruge den her professionelle profil i forhold til, hvordan jeg arbejder generelt med problemer. Den øgede struktur, jeg har haft her i mit fuldtidsår, kommer til at hjælpe mig med bedre at kunne organisere min tid på kandidaten. Og det tror jeg kommer til at hjælpe rigtig meget, da kandidaten er mere selvstudie end bacheloren. Til nuværende studerende, der overvejer at gå i lignende retning som det, jeg har valgt at gøre, der vil jeg sige go for it. Altså, det er virkelig en mulighed, og man lærer utrolig meget af at have sådan en fuldtidsår. Mit råd det vil være, gør det, fordi man lærer utrolig meget, og det kommer til at hjælpe en med at indse, hvad man kan forvente, når man kommer ud på arbejdsmarkedet, i stedet for at man kommer fra ikke at have haft noget at arbejde med det i virkeligheden, til at lige pludselig skulle arbejde med det 37 timer om ugen.